Alle sammen, velkommen tilbage til endnu en episode af min Euro Truck Simulator Let's Play, hvor det selvfølgelig gælder om at komme op og få den største af den største lastbil på et eller andet tidspunkt, og den skal males i fede farver, der skal logo på, der skal alt muligt. Men inden vi kommer derop, er vi jo selvfølgelig nødt til at tjene en masse penge, og det gør vi jo ved at køre en masse gode ture, og det gør vi ved at ansætte nogle chauffører til de lastbiler, som vi har kørt i. Jeg har fået en tur fra Rusland til Estland med mursten, og den holder lige nøjagtigt der, den trailer, vi skal have fat i. Så den må jeg lige have bakket hen til med vores spritnye Iveco-lastbil, som kører rigtig, rigtig godt. Jeg har kørt herover, inden jeg startede, fordi der var 101 km over for at hente traileren. Det synes jeg, det var mega, mega langt i forhold til at optage det. Så derfor startede jeg først min optagelse, da jeg kom herover. Jeg skal lidt længere tilbage. Jeg tror, det er indagtigt der. Så skal vi ud. Vi er om at have at lange derpå og have løftet benen op. Og benene, dem tager vi, som vi plejer at gøre, lige nøjagtigt. Ja. Sådan der, op med dem. Og så skal vi hen og have slanger derpå. Og der kan vi tage lige, der er ikke meget plads imellem den spoil der, og så traileren her på min nye lastbil. Men må ikke, hvis jeg lige rækker ind over, så kan jeg lige nøjagtigt nå det. Ja, kom de på, og så er det jo bare om og afsted igen. Så er jeg lidt spændt på, fordi den har jo, det står der, Stralis 560 en E6'er. Og det står for Euro 6 eller et eller andet i den stil der. Og løsne håndbremsen. Første høj. Jeg ved ikke, om vi kan starte i første høj. Det kunne vi godt. Det er fint, fordi så behøver vi ikke at bruge det lave gear rigtig, rigtig meget. I så mange tons er der faktisk overhovedet ikke på. Nu skal vi nok herhen og så et godt stykke over, så vi er sikre på at komme ud her. Og når den er kørt helt over, så kan vi godt liste ud. Der er det væk i første høj. Det går fint, og GPS'en den er sat og det hele. Jeg har valgt en tur til Estland. Jeg er ikke sikker på, at vi har været i Estland. Og så skal vi jo selvfølgelig derover, hvor vi så efterfølgende kører. Jeg håber, når jeg har været over i Estland, at jeg kan få en kort tur til Litauen også. Den tur, den får vi 113.000 for. Jeg kunne have valgt en tur, der var 300 km længere, så var vi havnet i Letland. Og den har vi så fået det dobbelte for, men jeg tænkte nu, vil jeg rigtig gerne en tur til Estland og se, hvordan det ser ud dernede. Så derfor valgte jeg lige netop den tur her, når vi skal efter den lastbil. Jeg ved, om det går ned til noget motorvej eller et eller andet. Der er noget der, som jeg ikke forstår noget som helst af. Det er russisk. Så er det nok ikke så sær, jeg ikke forstår alverden af det. Eftersom jeg ikke kan et eneste ord på russisk. Så og femte, den er jo 6 gear, den lastbil her, ligesom den vi havde før. Den her, den gear layout, der er en lille smule anderledes, for her kører jeg, de lave gear kører jeg 1, 2, 3, 4. Og så femte og sjette ligger faktisk oven i første og anden af de lave. Det er den måde, det er lagt ud på. Den her, da vi kørte i vores MAN, der lå de i første, anden og tredje, og så kunne vi komme op i høj, og så kunne vi så køre femte og sjette på den måde. Eller ikke femte og sjette, men så kunne vi jo køre, ja, femte og sjette på de samme gear, som vi brugte i første, anden og tredje. Så skal vi lige have den ned i anden høj. Nej, vi kan nok ikke starte i anden høj. Det gør vi, starte i anden lav. Det kunne vi godt. Vi vil lige sætte den i høj med det samme, så behøver vi ikke at bekymre os mere om det, når vi er drejet. Så er det bare at køre den igennem gearne, og så er det kun lige range, jeg skal have stille på. Sådan. Vi har 501 eller andet kilometer derned. Og det er jo dejligt vejr. Jeg tror, hvis vi er uheldige, så når det er blevet mørkt inden vi er dernede. Det er klokken, den er faktisk. Åh, det kan jeg faktisk ikke huske, men ikke der er et ur inde i den lastbil her et eller andet sted.
Den er 20.09. Og der er egentlig ret lyst i forhold til, at klokken den er over 8. Det var da faktisk en god ramp, den her. Man ikke behøver at tage ret meget fart af for at komme ned på den. Men nu sætter vi den i 6, og så kører vi selvfølgelig ned på motorvejen. Så må vi se, hvordan vores dejlige nye Iveco, den performer. Ham bilen derude, han stopper der. Sådan der. Jeg ved ikke, om der er noget betalingsanlæg herovre, som vi skal igennem. Der er i hvert fald en tankstation der, som vi ikke behøver, fordi vi har vist brændstof nok på. Vi har en hel tank. Så det skulle være rigeligt. Det er det, vi skal bruge i hvert fald til de her par ture her, som jeg har forventning om at nå at køre i dag. Kommer vi hen der, skal vi, nu skal vi faktisk have den her motorvej, så skal vi forhåbentlig på en, der går længere over af mod Estland. Motorbremsen, den fungerer også rigtig, rigtig godt. Jeg er nødt til, det ser ikke ud som om, man skal have farten ret meget af hen, men det tror jeg faktisk, vi skal. For at det er så fordi, vi skal herind. Jeg havde jo ikke lige godt øje for de lastbiler, der kørte hen foran hende. Jeg havde en idé om, at det var dem, jeg skulle med, men det var det ikke. Det femte høje prøve vil den blive i, og hvis vi taber alt for meget fart og kommer alt for meget ud af det grønne på omdrejningstælleren, så sætter han selvfølgelig ned i lav. Det gør vi der. Kigger vi lige i spejlet, der kommer ingen. Så ud på en dejlig firesporet motorvej. Og femte højre, så mangler vi et gear mere, og så kan vi læne os lidt tilbage, medmindre der kommer noget betalingsanlæg, og så er det bare derover af og se, hvordan det land det ser. Jeg glæder mig til at komme ned igennem de baltiske lande. Jeg har været en del, for 20 år siden har jeg været en del i Letland. Hvordan det ser ud derovre nu, det ved jeg ikke, men jeg tror, at spillet det er så meget opdateret, at det ligner faktisk rigtig meget i virkeligheden. Det er jo ikke sikkert, at det er lavet så meget om, men da jeg var derovre, der var der utrolig mange bygninger og store virksomheder og alverdens ting og sager, der var gået fallit. Derovre der hed det bankrot, når man talte om det. Fordi man, selvom man kommer fra Danmark, er man kommer derover, så er man selvfølgelig lidt interesseret i, hvad tingene de hedder på et andet sprog. Derfor dem, som jeg besøgte derovre, de var jo gode til at fortælle, hvad det hedder. Så er det også meget nemmere, når man peger på et eller andet, og så de siger bankrot, så ved man, hvad det er. Og dejlig bro ud over en eller anden å eller fjord, eller hvad det nu er, vi kører over her. Men 560 heste klarer murstenene bagpå super, super godt. Eller de 560 heste klarer de murstenene bagpå. Det lød faktisk, som om det var murstenene, der klarede hestene ret godt, men det er det overhovedet ikke. Og den kører fint. Den er meget, meget lydløs. Alle knapperne sidder, så det er til at have med at gøre. Der er ikke noget her i, der egentlig ikke skal være. Der er en fin GPS derovre, som vi kan kigge på, når vi ikke kan finde vej. Det kunne vi gerne kunne, når vi har en GPS, men derfor er der jo ingen garanti, selvom man har en GPS, at man kan finde vej. Jeg har haft GPS'er før, når man kører ind i nogle byer, hvor der kommer rigtig, rigtig mange veje lige efter hinanden, så kan det godt være en lille smule svært at se, hvad det egentlig er for en vej, man skal dreje ved, fordi GPS'en den lige er nogle sekunder forsinket i forhold til, hvordan man kører. Det her, det er ret flat, kan jeg se. Nu tændte lysene, det betyder så i hvert fald, at der er ved at blive aften herovre. Det virker som om, vi skal udenom en ret stor by. Vi er den motorvej her, og mod nogle andre byer, som jeg ikke er helt... Det var ikke der, jeg skulle af. Og næste gang se, man kan faktisk godt... og så er der selvfølgelig sket noget ulykke, halløj. Det var ikke lige min plan. Vi må finde en anden vej. Og køre for at komme udenom alt det der. Det var da også træls. Vi lige skulle holde der, men sådan er det nogle gange. Vi prøver at finde en anden vej, og så må vi lige se, om vi ikke kan. Det her, det kan godt give noget ballade. Vi gjorde det også. Om vi ikke bliver ledet udenom byen på en anden måde, og så vi egentlig rent faktisk kommer ned på den vej, vi skal. På et eller andet tidspunkt, hvor meget omvej jeg skal køre, det ved jeg ikke, og hvor lang tid det kommer til at tage ekstra, det ved jeg heller ikke. Der flyver faktisk en helikopter derop. Kan jeg vide, om den er på vej hen til ulykkestedet? Eller om der rent faktisk også er sket en ulykke her? Eller om der bare flyver en helikopter tilfældigt rundt lige op over? Nej, der er også sket en ulykke derop, kan jeg se. Der blinker det også med blåt.
Og det var da også træls. Vi kører nok ind i et eller andet område, hvor man er nødt til måske at tænke sig en lille smule om, for ikke at komme blive involveret i alt for mange ulykker. Men jeg prøver at finde den vej, som vi kom fra, og så vender jeg tilbage lige snart, jeg er helt klar med det. Så lykkedes det mig at komme ud af byen. Jeg blev ledt ind igennem en by, og så ud på landevej frem for motorvej. Det kommer selvfølgelig til at trække turen lidt i langdrag, der skal køre på landevejen efter de her lastbil. De kører 65, ser det ud til. Det der instrumenter derinde, de er godt nok ikke ret store. Hvad jeg lige skal eksperimentere med at rykke sæden en lille smule frem. Jeg skal lige prøve at se om... Nå, 280 km har vi kørt i lastbilen indtil nu, og der er omkring 300 tilbage, så når jeg står på 580, så er vi faktisk ved at være dernede. Hvor længe der lige kommer til at gå med det? Jeg kan se, at der kommer faktisk også biler bagved, som lastbil. Ej, dem nok ikke forbi. Men vi kører stadigvæk rundt ind i Rusland. Nu må vi se, når vi kommer over til den estiske grænse, om der er noget betaling eller noget told eller et eller andet, vi skal igennem derovre. Det kunne jeg godt forestille mig, at der var. Jeg er også lidt spændt på, om jeg skal køre efter de her lastbiler hele vejen derover. Så er vi snart ved at være ved aflastningsstedet. Turen den er gået rigtig, rigtig fint. I VK'en den har klaret det super godt med de 20 tons, der er spændt bagpå. Den ligger rigtig godt på vejen, og den kører egentlig også utrolig stærk. Ikke fordi det må man ikke. Men en gang imellem herude på de øde landeveje, så er man nogle gange let tilbøjelig til lige at give den en lille smule ekstra.
som man så på et tidspunkt, der er jo nødt til at overhale en bil, og det, man kan helt godt forstå, at der sker så mange ulykker, fordi der er kørt udenom byen over i Rusland. Ja. Det var faktisk en ulykke mere. Og når de bare sådan kommer kørende ud foran, så kan jeg egentlig godt forstå, at der sker en hel masse. Der er 3 ulykker, har vi set på den tur her. Og vi skulle helst ikke gerne se en, som jeg er impliceret i. Nu skal vi snart til højre, og så kommer vi nok ned ad nogle små bitte veje, hvor vi skal ned og have. Det er så de her mursten er formentlig noget nybyg af en eller anden art. Eller så kan jeg ikke lige se, hvad de skal med så et læs. De skal nok have mange flere læs, men det bliver ikke lige mig, der kører dem, tror jeg ikke. Så skal jeg jo køre i pendul fra Rusland til Estland. Så kan vi jo lige tage farten lidt af ved at trykke på motorbremsen. Og giver det lidt ned. Vi også kan komme op i fart igen. Så har vi ikke mange kilometer ned til vores aflastningspunkt. Så det bliver også lige spændende at få 113.000 i kassen igen. Og den plus ved de 140.000 vi allerede havde. Så har vi jo 270, og så er vi jo godt på vej til at få sparet sammen til en større lastbil, hvis vi kan finde nogen, der er større. Vi skal i hvert fald se, om vi kan finde en anden på et tidspunkt, så vi lige får prøvet nogle flere af. Der var en, der nævnte i en kommentar til videoen, at jeg glemte at sætte rosblink på. Og jeg tænkte, da jeg var inde for at bestille lastbilen, at dem ville jeg egentlig gerne spare de penge. Hvis jeg så skulle ud og køre med noget, der er alt for bredt i forhold til, hvad vi må køre med uden blink, så kører jeg selvfølgelig hen og får monteret nogen. Men lige pt, så længe det er almindelige trailer, vi kører med, er ganske almindelig last, så er der ingen grund til at bruge uvedet mange penge for at få sat noget blink på taget, når det ikke er nødvendigt. Jeg har heller ikke sat projektør på, det plejer jeg også at gøre. Jeg vil rigtig gerne køre med. Jeg vil også lige passe lidt på her, så jeg også lige kommer udenom de biler, der det gjorde. Jeg vil gerne køre med meget lys på, for jeg er sikker på, at jeg kan se noget. Selv når man kører ude i de her. Der er ikke så meget skov er der ikke i Letland eller i Estland i forhold til Sverige og Norge. Jeg tror, der er meget, altså i Sverige der er utrolig meget skov. Hvor meget del er i Norge, det ved jeg egentlig ikke. Så skal vi se, hvor vi skal ind henne. Jeg tror faktisk, det er her. Det kunne det godt være. Så det prøver vi lige. Se om vi ikke kan få svunget herind og få fundet en plads at læse af på. Jeg tror bare, hvis vi nu bare lige sætter den her, er traileren så ikke med inden det tror, den er. Prøv lige at holde her, så finder jeg lige ud af, hvad vi skal. Vi skal helt om bagved. Og have den sat. Så det gør vi jo selvfølgelig lige. Så vi er sikre på, at tingene de er i orden. Nu begynder det også at regne, så nu er jeg nok nødt til at få den spændt af i en fart, så jeg ikke skal stå ude i det regnvejr. Det har jeg ikke lyst til overhovedet. Jeg nok heller lige få tændt på den derude. Så herovre, så må vi se, om jeg kan få den bakket herned. Det må kunne lade sig gøre. Der er alligevel også. Nu kører jeg op mod den port der. Der. Og får den sat i bak. Jeg kan se noget som helst ud derovre. Her måske her. Ikke helt sikker. Det er der. Der holder faktisk en læs mursten der. Jeg ved, om det er noget, der skal fragtes videre, eller om det også er noget, der skal er lige er kommet. Jeg kan godt forstå, at chaufføren de har en lille smule problemer, når det regner med at kigge i deres spejle. Se, vi skal holde cirka her et sted op langs med bygningen derovre. Nu lige retter op og får den bakket lidt mere lige tilbage. Og hvis jeg lige tager, så svinger lastbilen rundt her, så tror jeg faktisk, det ligner nøjagtigt er ved at være der. Vi holder lige nøjagtigt her, så skal vi lige have håndbremsen. Den var der.
og ud, og så skal vi selvfølgelig bare lige om og have gjort det hele i modsat rækkefølge, end vi gjorde inden. Så jeg får skruet benene ned, og så får jeg pillet lyset fra derhenne. Og så skal vi ind og have fat i vores 113.000. Og sådan. Sådan, og så skal vi have fundet et sted at gå ind og høre ad, om de har et eller andet, eller om de lige kender nogen i nærheden. Nej, den der over, den gad jeg godt at køre med. Det tror jeg ikke, jeg kommer til. Men der står en derovre. Ham kan vi prøve lige at gå over og høre ad, om han kender noget til nogen, der lige mangler at få kørt noget fragt. Det gjorde han. Nu skal vi ind, og så kan jeg lige have sat GPS'en op til næste sted, vi skal hen og hente en fragt. Den fragt her, den fik vi faktisk ikke så meget for, som jeg havde håbet på. Det var fordi, at vi kom for sent. Formentlig fordi, at vi var nødt til at køre en lille omvej over i Rusland. Så vi kom lige til at miste en hel del penge. Jeg tror faktisk 37.000 jeg fik i bøde for at komme på scenen. Men det er der ikke nok at vide. Jeg kunne ikke gøre for, at der holdt en masse ambulancer og ting og sager lige nøjagtigt der, hvor vi skulle køre. Og så var vi jo så nødt til at køre en frygtelig lang omvej. Kommer lige en, ham venter vi lige på, og så kører vi ud til det næste aflastningssted. Eller pålastningssted hedder det jo. Og den accelererer jo også rigtig, rigtig meget. Men det tror jeg egentlig generelt, at trækker de gør, for de har jo voldsomt mange heste og en ret lav gearing, der nok gør, at de er rimelig hurtige i forhold til almindelige personbiler, når man taler acceleration. Og den sidste, han behøver jo ikke at dreje. Det så er jeg holdt her forgæves. Han kører ikke ret stærkt. Når han venter på mig, det var da også flink gjort, selvom det her egentlig overhovedet ikke var nødvendigt. Men det valgte han at gøre. Og nu kører vi ud. Der er ikke så langt derud, hvor vi skulle ud og hente en fragt, men han kendte lige et sted. Jeg kunne prøve at køre ud for at se ad, om I ikke skulle have kørt. Et læs af en eller anden art. Han vil ikke fortælle, hvad det var, de normalvis kørte med derude, så det er jeg faktisk en lille smule spændt på. Men der drøner jeg lige ud i en fart, og så må vi lige se, hvad der er af fragt til mig derude. Og så siger GPS'en, vi skal ind lige herhenne. Et eller andet sted. Jeg kan nok vide, hvad de kan have herinde. En bondegård. Nå. Prøver vi at liste ind og kigge, hvad de kan have stående af trailer rundt omkring. Ingen. Nå, jeg er nødt til lige at finde en eller anden at tale med. Der står en trailer heromme bagved, som jeg skal om at have fat i. Så må vi jo lige prøve at... Han snakkede ikke noget om, hvor vej jeg kom derom, men nu prøver vi. Jeg så, der var en vej ned herover. Det kan vi jo lige prøve at tage. Og det er jo tilsyneladende kreaturer, jeg skal ud og køre med. Og det tror jeg ikke, jeg har prøvet før. Ikke fordi det er nok ikke noget galt i, men der er jo nogle regler for, hvor lang tid kreaturerne de må stå inde i sådan en trailer. Det er jeg lidt spændt på. Og hvis man kigger i spejlet, så kigger ned i jorden, så kan man faktisk se min orange lys hen ad siden af lastbilen. De spejler sig ned i jorden. Det er super godt lavet. Her holder en trailer der. Det er den. Så må vi lige hen til den. Og have den koblet for. Hvor de er færdige med at læse. Her er den bare lige... Når jeg var deromme, så gik de ud fra, at lågene lige var blevet lukket, så den lige er klar til at køre med. Det er jeg lidt spændt på. Så skal vi lige se, hvor langt jeg skal tilbage. Det er... cirka... der. Og samme tur en gang til, men den her gang er jeg nok nødt til lige at være lidt mere sikker på, hvad det er at gøre, fordi de her dyr herinde, de er jo ikke... Det er jo ikke så tit, jeg lige kører med dyr. Derfor er jeg jo lige nødt til at... Hvor er håndtaget henne?
Og der skal jeg lige ned og have fundet. Jeg sætter mig lidt ned. Det tror jeg måske, at jeg kan få den skruet op der. Sådan der. Og så er de på. Og slangerne, som vi plejer det, de kommer på. Der. Sådan der. Jeg tror jeg lige, jeg vil rundt og kigge på de her kreaturer. Ja, der står sådan set nogen derinde. Det var egentlig også planen. Jeg tror måske, det er tyre, jeg skulle køre med. Den er lukket heromme. Må ikke, at der er et eller andet, der gør, at de kan få noget at drikke derinde. For jeg tror, turen den kommer til at tage 3 timer eller 4. Det er mit bud i hvert fald. Eftersom, at der er en 201 eller andet kilometer derned. Nå, vi må bare afsted. Så. Må vi se, om den følger med derom. Det gør den faktisk. Det var rigtig dejligt. Og så ud af den her gård her. Det er heldigt, at jeg, selvom det regnede jo på et tidspunkt, men det holdt heldigvis op. Ellers så havde vi nok haft noget problemer med det mudder her, medmindre de har en eller anden stor traktor, de kunne trække den frem med. Så havde vi jo kunne klare det alligevel. Ellers så kunne det godt have blevet en sådan mudder, der har stået og fedtet lidt rundt, fordi jeg har altså kun én aksel at gøre med deromme. Også faktisk en, kan jeg vide, om det er en tyrestation af en eller anden art, eller om det egentlig bare er en gård. Og det skal jeg egentlig heller ikke bekymre mig så frygtelig meget om. Jeg skal bare lige se, om der kommer nogen her. Det gør der ikke. Så er vi kørt igen. Og oppe i høj. Egentlig snart række, kan jeg se over på GPS'en derovre, så jeg tror ikke, at jeg sætter den i 5. og 6. Det kan vist ikke betale, så vi kan bare liste lige så stille det henad. De skal lige vende sig til, at det bevæger sig en lille smule. Så kan de lige nå at falde lidt til ro, inden vi kommer hen i rundkørslen, hvor de bliver rystet lidt fra den ene side, og så til den anden side bagefter. Så må vi lige se. Der kommer ikke nogen der, og man møder ikke ret mange biler herover. Den her vej rundt, og så skal vi egentlig bare ud herover. Der er det væk i fjerde, for jeg er ikke helt sikker på, hvordan det sving herovre det er. Sådan der, så kommer vi fra Letland til Litauen. Så har vi været i de baltiske lande. Så er næste land nede under, det er vel egentlig Polen, og der har vi kørt. Men der kører vi selvfølgelig igennem igen, hvis det er det, der kræves. Så er vi på vej igen. Og hvor meget vi lige får for den last her, det kan jeg ikke huske. Det kan vi lige prøve at kigge på min route advisor. Nuværende job, 207.000. Det er da mega godt. Jeg har 10 timer. Det er jo meget. Ej, jobindtægt 109. Hvor står så nu? Nå, nuværende job. Det betyder ikke, at vi har 207.000. Det har jeg lige glemt. Det orange tal deroppe, det er det, jeg har i alt. 109 får vi. Så skulle vi gerne have cirka 215.000-16.000. Og vi er kommet ned med det læs kvæg her. Levende kvæg, står der. 14 tons. Så har jeg faktisk også mange dyr med. Hvis de ikke regner vægten af traileren med, selvfølgelig. 14 tons dyr, det er rigtig, rigtig meget. Det man skal nu på grusvejen. Ej, det var bare en anden slags asfalt. Og det var godt. Vi skal ned og have de her penge i kasse, og det kan ikke gå for langsomt.
Turen den er en lille smule længere, end jeg lige havde forventet. Og jeg skal om og have set til dyrene. Om bag et om. Det kan jeg jo lige passende gøre ind på den her tank her. Vi kører ind her. Og måske kører under herovre, og så kører helt hen og holder henne på den anden side. Jeg er jo også lige rende ind og få mig et stykke mad eller et eller andet. Der er faktisk lige en streg herude, jeg kan holde ved. Sådan der. Så holder vi her. Og det var det, vi nåede for den her episode. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.